journalist på det israelske dagblad Haaretz. Du er med os fra Askelon. Ja, som I kan høre, så er vi under angreb her i byen Askelon. Der er raketter, der bliver fyret vitterligt lige nu ind over os, og derfor bliver jeg nødt til at sætte mig ned nu i en lidt akavet stilling. I kan se rundt omkring os, at det går fuldstændig vildt for sig. Det er altså sådan, det her det ser ud, når at Hamas og Islamisk Jihad affyrer raketter ind over israelske byer. Det gør de cirka 85% af tiden, men meget af tiden, der når de altså ikke at gøre det. Og når de raketter så slår ned, så slår de altså folk ihjel. Og her til aften er en seks mænd. Men den raket, den penetrerede bomberummet, det er jo ekstremt alvorligt. Det betyder altså, at de her raketter tilsyneladende kan trænge igennem nogle af de her bombesikrede rum.